Hej og velkommen til Drive Green TV, kanalen om elbiler, grøn omstilling, forskning og nye tendenser. I dag skal vi teste en rigtig luksus elbil, faktisk den dyreste vi til dato har testet, nemlig Jaguar I-Pace. Vi tager en ordentlig køretur i bilen og ser, om den kan leve op til sin stolte arv til familienavnet Jaguar og til titlen som årets bil i Europa 2019. I dag stikker vi også en tur til søs. Vi skal ud og sejle med det gode skib Ellen, den elfærge i verden med længst rækkevidde. Den sejler 22,5 km mellem Als og Ærø med lasten fuld af mennesker og biler. Vi tager en snak med Henrik Haubart Mikkelsen fra Marstal Navigationsskole om færgen og om fremtiden for elektrisk søfart. Og da vi nu kører i en sjælfuld engelsk sportszone i dag, ser vi nærmere på forholdet mellem mennesker og biler. For hvad er det, der gør, at vi knytter os tæt til nogle biler? Faktisk så tæt, at det næsten kan føles som om, at bilen har en sjæl. Det tager vi en snak med en præst om. Ja, du hørte rigtigt. Så bliv hængende. Og husk også lige at trykke på abonner-knappen her nedenfor os et sted, fordi så vil vi gentagende gange holde dig opdateret med alle de her interessante biltests og snakke med kloge forskere og andre interessante mennesker. Og lad os så komme i gang. Yeah. Der er kommet meget fuldstændig vidunderligt ud af Storbritannien i tidens løb. Verdens bedste musik, verdens bedste fodbold, verdens sorteste humor og selvfølgelig verdens stiveste overlæber. Men der har hævet over enhver diskussion også været et par rædselsfulde skæverter inden for de senere år. Nu har ærkeengelske Jaguar satset det meste af butikken på at lave en elbil, der skal tage kampen op med de dyreste Teslaer. Spørgsmålet er, om de har skabt en tidløs klassiker eller noget, der får os til at krumme tæer i skoene. Og her er den så. Jaguar I-Pace er en luksus elbil med en officiel rækkevidde på omkring 400 km. Batterierne kommer fra koreanske LG, men alt hvad der hedder styring og kontrol med energiflowet har Jaguar Land Rover selv udviklet. Det gælder også elmotorerne, som trækker på erfaringer fra Jaguars eget Formula E-program. Bilen har 2 elmotorer, en på forakslen og en på bagakslen, som tilsammen yder, hvad der svarer til 395 vilde hestekræfter og et drejningsmoment på 700 Nm. Det er lidt mere end en Lamborghini Aventador. Den accelererer fra 0 til 100 på 4,8 sekunder, men det er også en sulten kat. Den skal i gennemsnit bruge hele 223 watt-timer for at køre 1 km. Startprisen for den billigste udgave uden fancy ekstraudstyr er på knap 680.000 kroner. Testbilen her har ekstraudstyr for godt 120.000 og koster derfor omkring 800.000 kroner. Der er nogle specielle ting ved den her bil i designet. Det er sådan, Jaguar har jo en stolt tradition for at lave racerbiler, og de er meget stærke det, der hedder Formula E. Og de lavede sammen med Williams Formel 1-team for nogle år siden en superbil, som hed CX-75. Og der er sådan nogle af de her design-elementerne, som går igen i I-Pace. Blandt andet det her, det er nærmest en front spoiler, så glider luftstrømmen altså herind og ud heroppe. Man kan faktisk se igennem. Så kommer luften den her vej ind og er med til at lave downforce. Ligesom på Teslaen, så har I-Pace også en frunk, altså et front trunk. Et lille sted her, hvor du kan... Det er faktisk et meget godt sted at sine kabler liggende, som vi også har snakket om før. Det der med at have kablerne gemt nede under bagagerummet, nede under alt spagnummen, som du så ganske rigtig pointeret. Det er jo ikke smart, hvis man skal have noget liggende i bilen 18 år, man gerne vil lade. Nej. Og her er, jeg mener, der er 26 liter her. Der kan sagtens ligge et kabel eller 2. Ja. Der er jo også et bagagerum bagi. Her er plads til 626 liter. Det er faktisk meget godt. Det er faktisk meget godt. Og det er jo fordi, den her batteripakke ligger helt nede i bunden. Man kan også lægge sæder ned selvfølgelig. Så har man næsten 1500 liter. Har man brug for mere plads, så kan man godt få installeret et anhængertræk på. Det er der ikke på den her. Nej. Men hvis man bare skal have cykler med, så har Jaguar lavet et cykelstativ, som man kan klikke på.
Det går jo nok ind i dem her, så vidt jeg kunne gennemskue. Det betyder, at man kan godt få en cykelanhænger på, uden at man skal til at have installeret et anhængertræk. Anhængertrækket må trække 750 kilo, så det er en trailer. Men hvad siger du, Ole? Skal du ikke ud og køre den her? Det vil jeg mægtig gerne. Ja da! Jamen så lad os komme afsted. Så glad for, at du prøver. Det her, det er jo faktisk mit first drive-eventyr. Faktisk i en Jaguar for det første, men også i den her I-Pace. Ja, og hvad synes du? Hvad tænker du? Hvordan har du det? Har det rigtig, rigtig godt. Der er vilje bag denne her bil. Når man trykker på noget, så sker der noget, og når man piller ved nogle knapper, så siger det rare lyde, og de er dejlige at røre ved. Det er kvalitet på den lidt samme måde, altså og måske endda endnu mere end den, jeg mærkede i BMW i3. Det er nogen, der er vant til at lave kvalitetsbiler, og det har de holdt fast i. Ja, det er taget med over den her. Ja. Det må jeg give dig ret i. Så til forskel for BMW'en jo, så er den her jo ikke lavet af genbrugsmateriale. Nej, de har fyret den af. De har altid været med at slå nogle køer ihjel for at kunne trække den her med. En del af mit first drive er også, at jeg kører sindssygt alt for stærkt lige nu, uden at have bemærket det. Det må jeg undskylde. Sådan er jeg normalt ikke. Men den vil så gerne afsted. Ja, den er kvik, og Jaguar I-Pace kan selvfølgelig udstyres med alt tænkeligt i moderne sikkerhedsudstyr. Også et HUD-display, der viser fart, navigation og anden info direkte på forruden foran chaufføren. Det må nok lidt på grund af videofrekvensen. Pyt med det. Her bliver det så projiceret direkte op på forruden, og ikke på en lille plastikplade. Plastikpladen fungerede fint i Kiaen, men det her, det er da lige nummeret mere elegant. Ja, det må man sige. Men altså, effekten af det er det samme. Det virker skide godt i Kia, og det virker godt her. Ja. Her ser det bare lige et nummer federe ud, og det skal det jo også, når den er så svinedyr, som den er. Ja, HUD'en der, det er også et ekstra tilvalg. Det koster jo lige omkring mellem 5 og 6.000 kroner for sådan en HUD i. Det virker meget fair. Jeg synes, det er en fair pris, og hvis jeg skulle købe sådan en bil her, hvis jeg havde så mange penge, så tror jeg også, jeg ville vælge det. En all-round fed kabine. Altså, lad os kigge på rattet selvfølgelig med Jaguaren i midten. Lækkert læderret. Det her center-display er jo... Det er jo for det første er det kæmpestort, og fungerer rigtig, rigtig fedt, og du kan indstille alt her. Du kan have det kæmpe store kort, og så har du hernede, har du så en mindre skærm mere. Ja, en skærm mere, hvor du også kan styre det hele på, så du kan styre din telefon, og du kan styre sædevarme. Og så de her klimakontrollen her, det er jo ikke bare en knap. Du kan jo, hvis du trykker den ind, så får du en ny funktion med sædevarme. Det er også en skærm. 1, 2, 3, 4, 5 små skærme, som alt i alt leverer lækkert designet info. Plus HUD'en. Det er også, ja. Ja. Prøv at se hernede. Nu er min telefon, der bliver vist hernede. Ikke? Hvad har vi her bagved? Et billede af en rød engelsk telefonboks i det skotske højland, som baggrundsbillede. Det er overskudsramt design. Ja. Det er det, men det siger også noget om det, som englænder kalder heritage. Ja. Vi kører rundt i et brand, som er bevidst om, hvad det er, og hvad det skal leve op til. Som holder fanen højt. Ja, det må man sige. Jeg er enormt glad for England. Jeg er sådan en anglofil. Jeg har brugt en stor del af min barndom på at lære Monty Python udenad, selvom jeg er næsten flov over det og elsker engelsk rockmusik. Men der er også... Det er super fedt, England er super fedt, men der er også noget ved, så nogle gange så er der bare nogle ting, som er fuldstændig ved siden af. Og jeg har fundet en ting i den her bil. Vi sidder her og kigger på en hel mark af køer, der har lagt læder til, og super lækker kvalitet, og det her, det er muligvis plastik, men det ser fedt ud, og lækker finish. Ja. Heroppe, hvor man lægger sine solbriller. Det er lige noget, der er lavet af pap.
Men nu er I virkelig nede og... Jo, men det er sgu da rigtigt, og nu knæppe. det er noget, man kan ødelægge meget nemt. Det er sådan noget flimsy. Ja. Ja, det siger ikke nogen fed lyd, ligesom alt andet gør i den her kabine. Lige præcis. Der er ingen tvivl om, de har også arbejdet med, hvordan den skal lyde, den her bil. Ja. Prøv lige at aktivere blinklyset en gang. Ja, det er en god, klassisk lyd af et blinkrelæ. Ja. Det er fedt. Men det er ikke fordi, der sidder et blinkrelæ. Den skal jo bare lyde sådan. Jeg mærker faktisk nu, at denne her lane assistant, den er ikke særlig behagelig. Jeg synes, den er meget voldsom i sine indgreb. Det vil sige, at man næsten får et chok, når den river i rattet. Så jeg får altså lyst til at slå den fra i stedet for, og så prøve at være lidt vågen selv. Ja. Nu har vi kørt meget Kia og Tesla og det der, og det fungerer stille og roligt. Her virker det som om, at den, hvad sker der? Og så hiver den i styringen. Ja, det er jo. Men der er faktisk også en funktion, hvor man kan slå den fra, så selvom du har din lane assist på, men hvor den bare giver en advarsel, men hvor den ikke begynder at korrigere i rettet. Nå, okay. Det kan være, at det er bedre. Du vil kun gå på motorvejen til. Hvad siger du til sådan håndteringen af bilen? Hvordan synes du, den føles køreoplevelse? Ja, nu er det netop som du siger, kun motorvej, og det føles bare som en fantastisk cruiser, langtursbil. Jeg vil rigtig gerne, at vi bare smutter til Amsterdam for eksempel og tager en frokost. Men det bliver det ikke lige i dag. Nej, desværre. Hvor er den lækker, og ja, så behageligt. Og mens vi sådan lader os svømme hen i Jaguarens fortræffeligheder, sætter vi kursen mod det sydfynske øhav. For nu skal det handle om færger, ja faktisk elfærger, og helt konkret denne skønne skude. For et par måneder siden blev der sat ny verdensrekord for, hvor langt elfærger kan sejle, uden at have en dieselmotor med som backup. Den færge i verden, der sejler længst på strøm, sejler i Danmark, mellem øerne Als og Ærø. Jamen, vi står på Ellen jo, og den hedder jo Ellen, fordi den gamle færge, vi havde ude i Søby, også hed Ellen. Og så er det jo et godt navn til en elfærge. Det må man sige. Og faktisk er det den første elfærge i verden, der ikke har krav om, at den skal have en nøddiesel. Og vi har faktisk verdens største maritime batteripark nederst i skibet. Og den er på 4.300 kWh. Så vi er altså oppe i sådan 50 store elbiler. Dem kan vi lade op på en times tid. Hvis vi havde lavet batteripakken helt ned, så har vi købt et stik, der er stort nok til at lade på en time. Det gør vi så ikke, fordi vi bruger ikke alt. Vi skal have reserver, vi skal kunne slukke brand, vi skal kunne sejle tilbage, hvis der har været en redningsaktion. Så typisk bruger vi cirka halvdelen af batteripakken på at sejle en dobbelttur. Vi må trække omkring 1.500 kW, og omregnet til hestekræfter, det er omkring 2.000 hestekræfter. Vi kunne trække meget, meget mere. Vi kunne trække 8.000, hvis vi ville, men så står motoren af. Så det at have en batteripakke, det giver sådan meget, ligesom i elbiler, en øjeblikkelig kraft, hvilket er rigtig rart for kaptajnen, fordi er man ude i en manøvre, hvor der ikke er så meget plads, og der kommer nogle vindstød, så oplever de, at den reagerer som en elbil meget hurtigere. Så den er meget anderledes at sejle i forhold til en... Ja, det er det. Det kræver noget tilvænning, og derfor har vi også haft lavet nogle simulatorkurser på navigationsskolen i Marstal, så de har øvet sig lidt. Men det er noget andet nu. Vi er ude at sejle i virkeligheden langt om længe, og det er noget andet at sejle rigtigt med den. Vi sejler lige nu, tror jeg, omkring 12,78 knop, næsten 13 knop, og det betyder, at vi er over rigtig hurtigt. Langt hurtigere end den gamle færge sejlede over. Og det er blandt andet energieffektiviteten, som er enormt høj på batterier. Vi taber meget lidt i varme, hvor en dieselfærge, den taber næsten alt i varme, så taber vi næsten ingen energi her. Vi kan ikke bevise det endnu, fordi vi først lige starter med at sejle, men vi håber på at komme helt op omkring 83-85% virkningsgrad. Det vil sige, at vi slipper næsten ingen varme ud. Og det er faktisk så lidt varme, som om vinteren, så er vi nødt til at have en varmepumpe, som står hernede under, til at køre på vores batterier og lave varme, så passagererne ikke sidder og fryser nede i salonen dernede. Har I regnet på, hvor meget CO2 man sparer? På et år vil vi spare ca. 2.000 ton CO2 nu. Og det er forudsat, at vi ikke bruger strøm fra kraftværker, men altså ligesom køber vindmøllestrøm. Kommunen har valgt at købe vindmøllestrøm på certifikater, så på den måde kan man sige, at det er i alle afkroge et grønt projekt, der er gang i på Ærø. Det er jo et læringsstykke.
også? Ja, man kan sige, at fra start, der lød det jo meget nemt at tage nogle bilbatterier og sætte ned i en færge, og så begynde at sejle med dem. Og som jeg sagde før, det er jo også forudsigeligt, hvor meget energi vi skal bruge. Men at få godkendt dem efter de maritime klasseregler, det har vist sig at være en stor opgave. Selve klassetestene har været hårde. Vi har brændt mange batterier af med vilje, for simpelthen at sikre os, at hvis vi får en kædereaktion i de her 26.800 batterier, at kædereaktionen stopper inden for en blok af 32 celler, altså inden for et modul. Så der er et brandslukningssystem, der er kølesystemer, der er 4-5 forskellige systemer, der træder ind på forskellige tidspunkter og bryder brandkæden, så vi er helt sikre på, at vi kommer sikkert i land. Og vi skiftede faktisk fra at have dem luftkølet, som nogle elbiler også bruger, til at have dem vandkølet. Så nu har vi vandkølede batterier, og det betyder, at vi kan lade dem hårdere, vi kan bruge dem hårdere, og de får en længere levetid. Vi håber på, at batterierne kan holde 10 år. Når vi er nede på 80% af den oprindelige kapacitet, agtigt som en elbil, så synes man ikke, det er så fedt mere, fordi så begynder rækkevidden jo at blive amputeret noget. Og der forventer vi, at der er gået 10 år. Og der vil vi skifte dem, og vi forventer, at der er et brugtmarked til de her batterier, altså solcellefolk, der vil gøre det selv og have et batteribank i kælderen, eller måske en stor entreprenør, der vil lave et grid-system, kan jo sagtens bruge de gamle celler, hvis de kun er nået 80%. Hvor ser du fremtiden inden for elektrisk søfart? Det her projekt i sig selv har flyttet rækkevidden helt vildt. Altså, vi sejler 7 gange længere end nogen andre færger med biler i verden, og det gør vi meget effektivt og med en relativt stor færge, og det har jo fået øjenbrynene til at løfte sig lidt rundt omkring. Og på den lange bane, der vil jeg sige, inden for nærsøfarten, som vi kalder det, altså regionale ruter mellem lande, der kan eldrift sagtens blive et interessant perspektiv, også ren eldrift. Hvis vi skal over oceaner, så er vi selvfølgelig nødt til at kigge på nogle hybride løsninger, og så må vi se, hvad innovationer i fremtiden kan komme med. Ja, men altså, det er smukt, og prøv lige at se det her bakkede terræn. De her veje de er så smukt. Det er, og bilen har det godt på de her veje, ikke? Altså den, du sidder forholdsvis højt, du sidder rimelig højt, du har et godt udsyn, og nu kører vi jo ikke hurtigt her. Det er heller ikke nødvendigt, den griber sig virkelig fast. Ja, hvordan har den det i de der sving? Der er noget med her, at selvom du lige giver den lidt ekstra moment, end du måske ellers ville have gjort i en sving. Det permanente firehjulstræk, det bider sig fast i vejen. Mm. Og vi har den her store, tunge batteripakke, der ligger dybt nede i bunden af bilen. Jamen, der er jeg nødt til at spørge dig, fordi det her det er stadigvæk føles lidt som noget first drive, fordi det er nærmest dag 1 for mig. Du har haft den lidt mere, ja. Og det føles lidt som om, at du er vokset sammen med den på en måde, så man siger det. Ja, lidt. Altså, man får den der... Jeg har ikke reddet meget. Det skal guderne vide. Jeg kan ikke lide at ride. Undskyld, jeg ved ikke, hvor den her snak er på vej hen. Det der med at føle sig som en... Mazda. Okay, ja. Nej, nu bliver det meget. Ja. Mazda har jo lavet deres MX-5, deres verdens mest solgte sportsvogn nogensinde, ud fra den der følelse, det skulle føles som at ride på en hest. Der er et japansk udtryk, som jeg ikke kan huske. Man kan godt måske lidt tro, at Jaguar har gjort det samme, men hvor det simpelthen er følelsen af at ride på en Jaguar. Og hvad er det, der mest en del gør det? Det er det her enorme kraftoverskud. Okay. Og det er jo ikke, altså den er elektronisk begrænset til 200 km/t, men det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg kommer aldrig nogensinde til at køre 200 km/t. Jeg har aldrig nogensinde kørt 200 km/t i bil. Det kommer aldrig til. Men det er mere, at der er det her. Du skal bare trykke på speederen, så er du afsted. Ja. Og den gør det ikke på sådan en... hvis du kører... nu kommer jeg til at sige noget, som vil provokere nogen. Hvis du kører Porsche, for eksempel, ikke? Den får lidt en til at køre som en idiot. Okay. Den får det værste fra med folk. Mm. Den er en stor... Hvorimod Jaguar er meget mere forfinet. Og det er jo herinde. Ja. Det er jo ikke noget at gøre med hestekræfter, og det er noget at gøre med den der. Det er kattedyr. Det er kattedyr, det er noget andet. Jaguar er bare noget andet. Ja. Jeg synes, det er værd at prøve at sammenligne og sige, den fornøjelse, vi har her, kan den leve op til den
legendariske køreglæde, der er i den måske mest ikoniske af Jaguaren. Nemlig Jaguar E-type 1966 6-cylindret rækkemotor. Som vi befinder os i lige nu. Det er virkelig en anden køreoplevelse end den vi trillede rundt i lige før på Ærø. Ja. Min første tanke det er, wow, man er på arbejde her. Der bliver ikke givet ved dørene. Man skal stå på bremsen i en grad, jeg aldrig har oplevet før. Hvordan har du det inde i, når du kører den? Jamen altså, til at begynde med, så var jeg skrækslagen, fordi den repræsenterer jo også en vis værdi for ejeren, må man sige. Men lige så stille, som jeg har fået lidt mere tag på den, så breder der sig virkelig et stort smil, især når vi kører rundt i små sving og sådan noget, og man skal læne sig lidt til siden og sådan noget for. Og rejsen er blevet afløst af Stor begejstring. Og også fordi den er jo bare super lækker, og man sidder virkelig godt. Så det her med, når man skal skifte gear, så skal man lige mellemgasse lidt og sådan noget. Og endelig ikke koble for hurtigt til, fordi så føles det rigtig grimt, og siger måske også en lidt sjov lyd. Pedalerne sidder så tæt, at jeg faktisk har taget mine sko af. For ellers så kan jeg nemlig sagtens komme til at betjene både bremser og speeder på en gang. Det er nu engang rarest at skille tingene ad, synes jeg. Du har lært den at kende. Altså, du siger i mange ord, at det er en bil med personlighed. Det skal jeg lige love for. Jeg synes godt, en bil kan have en sjæl. Det afhænger også af den man kan sige, historie, den har. Den omtale, den har fået gennem tiden. Altså, har den været med i racerløb? Hvad er det for en type motor, der bliver brugt? Og hvem har designet den? Og er der noget drama omkring bilmærket? Det synes jeg jo helt bestemt. Der er sjæl over visse bilmærker. Hvor sidder sjælen for eksempel i din bil, i din Jaguar? Det er måske i designet og så i lyden. Altså, man kan høre det. Altså, lyden, den har en helt særlig lyd, når den her 6-cylindrede motor sender lyden ud gennem udstødningsrørene. Det er sådan en dejlig brummende lyd. Og så i designet også. Altså, det var jo noget helt banebrydende. Hvorfor har vi det her behov for at besjæle ting, der egentlig ikke har nogen sjæl, altså mekanik? Altså, man får selvfølgelig et personligt forhold til den bil, man nu har. Jeg tror, der er også noget nostalgi i det i en vis forstand. Altså, det er jo en måde, hvorpå man ligesom holder fast i det gamle og det oprindelige i en tid, hvor alting går hurtigt. Kan en moderne el-Jaguar så også have eller få sjæl? Jeg tror det egentlig ikke. Da den nye Jaguar F-type kom på banen, så var altså ideen Jaguars måde at markedsføre biler på, er jo ligesom at have historien med. Og det er meget fint. Det er også det, der gør det tiltalende ved nye Jaguar, men jeg tror ikke, man helt kan opnå det samme, også fordi bilerne produceres i et langt større antal. Plus at de er produceret af robotter. Man skal huske på, at det var jo mennesker, der samlede de her biler. Der er ikke 2 Jaguarer af de gamle, der er én, selvom de er masseproducerede. Så der er et eller andet sted noget unika over de gamle biler, som man ikke har ved de nye, fordi de er fuldt automatiseret produceret. Tak skal du have. Når jeg kører rundt på de her små veje, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at meget af den her teknologi blev udviklet til Le Mans og til race. Ja, det må have krævet en del siden at få den her til at makke ret i et helt døgn. Ja, det er sgu fantastisk. Og jeg synes egentlig, jeg er rigtig glad for at prøve, og du skal da prøve, mand. Kan jeg ikke det? Jo. Jeg sad faktisk lige og tænkte på, om jeg skulle prøve. Jo. Hold da kæft. Ja. Så fint til at køre sådan noget gammelmandskasse. Sådan. Så kom vi i anden gear. Man skal altså koncentrere sig, man skal også holde fast i rattet, ikke? Fordi det er så tyndt. Det er ligesom det er sådan 2 blyanter, der ligger sammen. Ja. Det er jo en E-type 2+2. Ja. Så det vil sige, at bagsædet herom, det kan man skyde lidt bagud. Korrekt. Og så er det jo en oplagt langtursfamiliebil. Ja, for det. Så er det bare next stop til den. Ja. Som Thomas også Kæft, den er varm. sagde lige før, i lyden. Ja. Og også det er styret, som knirker. Det ene med det andet. Ja. Undskyld, Thomas. Er det ikke bare fedt? Jo, det er virkelig en
lækker følelse, når man lige lærer bilen at kende. Ja. Sammenligningen med iPace er fuldstændig umulig. Men man kan i hvert fald sige, at det er denne her skyld, at iPace at den overhovedet findes, men også at den efterlader en anderledes følelse end andre luksusbiler. Absolut. Jaguar I-Pace er en fantastisk bil. En Jaguar til vores tid. Og så har vi endda glemt at nævne, at der er fint plads på bagsæderne også, selv til folk i mandshøjde, og at Jaguar har udviklet en fin app, så man blandt andet kan holde øje med opladningsstatus, tænde for klimaanlægget og få bilen til at blinke med lygterne, hvis man er faret vild på parkeringspladsen. Det eneste punkt, hvor bilen ikke lever op til forventningerne, er, når det kommer til rækkevidde. For anden episode i træk er vi tæt på at løbe tør for strøm. Nu nærmer vi os gudskelov en lader, tror vi. Forhåbentlig, ja. Kør til venstre, og derefter straks til højre. Det var godt, fordi som man kan se, så har vi fået den her advarsel. 405 km regnet med, at vi kunne køre. Mm-hmm. Vi har kørt 302 km, og vi er 34 tilbage ifølge den her. Så det er jo regnet ud, at det er 336. Og vi har kørt på motorvej, ja, men vi har også kørt på almindelig. Vi har ikke kørt friskere, end man ville køre i sådan en bil her. Vi har overholdt hastighederne. Altså er der virkelig grund til at holde øje med forbruget, og man skal ikke helt tro på måleinstrumenterne, eller hvad skal vi kalde det. Skal vi gå ud og lade? Ja, altså det er på tide. Ja. Skål i Læderkaffe. læderkaffe, Skål i læderkaffe. må vi nok kalde det. Ja, skyggerne er ved at blive lange. Og vi nåede det Vi nåede det. Det var ved at være lidt tæt på. endnu en gang. Lidt tæt på. Ja, ligesom sidst. Når det så er sagt, Ja. så Så var det sgu en fed bil. ja, En virkelig, virkelig lækker kvalitets luksus elbil. Det var det, vi startede med at tro, at vi skulle ud og køre i, og det var virkelig også det, vi kom ud og køre i. den skuffede på ingen måde. Jeg vil sige, jeg var ret begejstret over. Det var jeg også, da vi kørte Tesla, som er den, som har været tættest på den i sin performance. Tesla er fremtid og nyt og rumskib og science fiction. Jaguar, det har hele det der bagkatalog af racerhistorie og tradition, som jeg synes, de får med i den her. Ja. Forstår godt, at den er blevet årets bil i Europa et eller andet sted, ikke? Ja, og det er jo også, og det er i sig selv egentlig også et fedt signal at sende, at sådan en bil for de få godt kan blive udråbt som årets bil, men det er jo netop fordi, at den kan være en slags rollemodel og vise vejen. Ja. Og det synes jeg da også, den gør ret langt hen ad den vej. Husk nu, hernede foran Oles lår, der kan man trykke på en knap. Ude i stuen. Nej, på skærmen. Derude. Ja. Der kan man trykke på den knap, der hedder abonner, og det er den, der så betyder, at vi forhåbentlig ses igen, og igen hver gang, at vi lægger noget nyt op. Så gør det, så er I søde, og mens I er søde, så pas på jer selv, og kør forsigtigt. Og kør grønt. Hej. Hej.